Ja, goddag. Jeg hedder Frederik Dybkjær, og her vil jeg med en lidt hurtig gennemgang vise, hvordan man kan tage nogle eksempler ind i undervisningen, som illustrerer key anden tests. Her har jeg haft eleverne til at kaste med en terning. De sidder i nogle grupper, måske to, hvor den ene kaster med terningen, den anden måler, hvor mange gange på 1'ere, 2'ere, 3'ere, 4'ere, 5'ere og 6'ere. Og de kaster 120 gange. Og den blå gruppe her har fået 18 1'ere ud af de forventede 20. Jeg trækker de to fra hinanden, tager det i anden og deler med 20 og får en key værdi på 0,2. Alle de key-værdier lægger jeg sammen og får 2,6. Lader computeren slå op i en tabel og får en sandsynlighed på 23,86. Det vil sige ca. 24 gange ud af 100 vil jeg få noget, der ligner det her, eller som er mere som det forventede med 20 af hver slags. Herovre er det illustreret i tegningen, hvor jeg kan se med det lyseblå om bagved, at det var det forventede, og så har der været lidt mange 2'ere og lidt mange 4'ere, men ikke så mange af de andre. Jeg kan tage en af de andre grupper op, nemlig dem, der her er lavet med grøn. De bliver kopieret ind her, og jeg kan se, at det ser også ganske normalt ud. Det er i hvert fald ikke noget med, at vi her kan sige, at det ikke kunne være tilfældigt. Gruppe 2 derimod har haft en loaded dice, som det hedder på engelsk, altså en terning, der er skæv. Man kan købe sådan nogle på internettet. Og nu lægger jeg den ind heroppe, og så kan jeg se, at det går helt galt. Der er rigtig mange 6'ere og ikke så mange 1'ere. Og mine key anden værdier ryger så højt op, at sandsynligheden kommer helt op på 99,71. Så her kan vi sige, at det her det forekommer så sjældent, at vi må forkaste hypotesen om tilfældighed. Gruppe 1 har haft en anden type skæv terning, og også her kan vi se, at vi kommer forholdsvis højt op. Her er der kommet alt for mange 2'ere, og tilsvarende for få 5'ere. Det er en terning, hvor 5'eren har været rigtig tung dernede i bunden under 2'eren. Nok om den. Man kan også gøre det, at man tager og lader computeren beregne. Og her har vi altså kast nummer 1, 2, 3 osv. 120 kast ned efter, og hver gang har vi med en tilfældig talsgenerator, tilfældig mellem 1 og 6, fået en værdi. Og det er så summeret op herovre, hvor mange 1'ere der er, hvor mange 2'ere der er osv. Og igen er key anden værdien beregnet. Fordelen her er, at jeg kan lave 120 nye kast lynhurtigt ved at trykke på Ctrl R. Så får jeg gentegnet det hele. Det her det var så tilfældigvis en, der var lidt usandsynlig, hvor der er altså rigtig mange 6'ere og 1'ere og for få 5'ere. Her nedenunder kan jeg se den usandsynlig, fordi den ryger op over min 95% grænse. Nu vil jeg prøve at gøre det her 100 gange. Altså tryk på Ctrl R 100 gange, og så se hvor jeg ender henne. Og det gør jeg så lynhurtigt her. Og indimellem kunne jeg jo stoppe og sige, hov, prøv at se, den her den er meget normal, og den er meget unormal. Og nu ved jeg ikke, om jeg snart når op på 120, for jeg kan ikke tælle samtidig med, at jeg snakker. Men jeg kan prøve at kigge her om bagved. Ja, så forsvandt det. Men det skulle gerne passe med, at der er cirka 95 af den, op til 95% grænsen, 4 mellem 95 og 99 og 1 over. Det vil ikke passe hver gang, men sådan cirka vil det være sådan. Det kan så illustrere det for eleverne. Her hvor jeg er lidt begrænset i skærmstørrelsen, der forsvandt det for mig, fordi jeg gerne vil flytte regnearket her. Nok om den. Her er der så et eksempel, der stammer i virkeligheden fra en eksamensopgave, men her har jeg rettet den lidt til. Og det I kan se her, det er, at vi har, jeg skal lige have flyttet på det hele, fordi den ligger med på skærmvisningen. Her har jeg altså været inde i 300 hjem. Og i 300 hjem har jeg spurgt en forælder og et barn, og jeg har konstateret, om forældrene ryger og børnene ryger. Så der er altså 40 hjem, hvor både forældre ryger og børnene ryger. Der er 160, hvor ingen af dem ryger. Der er 60, hvor barnet ikke ryger, men forældrene ryger osv. Her har jeg så de samlede antal for børn, der ryger, samlede antal for børn, der ikke ryger, samlede sum for forældre, der ryger, samlet sum for forældre, der ikke ryger. Så skal jeg beregne det forventede antal. Der er altså 100 forældre ud af 300, der ryger. Der er 80 børn, der ryger. Så herhen må vi forvente, at der nok skal være 80 ganget med de 100 delt med de 300. Altså en tredjedel af de 80 børn må komme herind. Det vil sige 26,67. Og tilsvarende kan jeg lave for de 3 andre. Og der er så lige snydt lidt og sørget for, at det gik lidt hurtigt. Og sat tallene ind. Det passer jo overhovedet ikke, kan vi se hernede,
med sandsynligheden på 99,97. Og vi kan også over i tegningen se, at der er i de hjem, hvor kun den ene part ryger, der er der for få mål i forhold til det forventede antal. Og der hvor de er ens, det er der hvor vi har mange i forhold til det forventede antal. Også det her kan vi jo illustrere med forskellige andre tal, der sættes ind. Her er tallene sat ind for eksamensopgaven, opgave 11 for eksamenssæt B, august 2012. Og vi kan se, at vi med 5% sandsynlighed må forkaste antagelsen om uafhængighed. Men vi kan prøve at sætte nogle andre data ind. For eksempel har jeg lavet her 4, som jeg så sætter ind deroppe. Og de ligger meget ens. De er lidt nemmere at have med at gøre, fordi nu er det lige pludselig 100 af hver slags. Og det vil sige, at vi forventer, eftersom der er 200 hjem i alt, at når de er fuldstændig ens fordelt, så vil der være 50 i hver af de 4 grupper. Og så kan man måske lidt lettere få eleverne til at se, hvordan man beregner Ki-værdien. Og specielt da, hvis jeg går ned og henter nogle data, som er lidt underlige, men stadigvæk sådan, at det giver 100 af hver slags. Altså 100 børn, der ryger, 100 forældre, der ryger, 100 forældre, der ikke ryger, og 100 børn, der ikke ryger, altså 200 hjem. Igen må der så være 50 i hver af de 4 grupper forventet, og så kan vi give os til at regne på, hvad Ki-værdien bliver, og om det er sandsynligt eller ej, at det foregår helt tilfældigt med så U3-tal, som jeg har her. Nå, om den. Her har vi så en caffe latte og espresso og cappuccino, en eksamensopgave fra december 12. Og her vil jeg vise, hvordan man kan bruge sandsynlighedslommeregneren til at lave en undersøgelse her. Nu har jeg åbnet for sandsynlighedslommeregneren. Jeg skal ind i statistik, og jeg skal ind og have fat i Ki-test, og jeg skal have 2 rækker med 3 søjler, og så er jeg desværre nødt til selv lige at taste dataene ind, altså 712, fordi man kan desværre ikke bare kopiere den over. Og igen gjorde jeg lidt hurtigt. Jeg er nu i gang med at taste det sidste tal ind, og når jeg trykker på returtasten, så kommer facit nede på neden. Og jeg kan nu se her, at der er 2 frihedsgrader. Det svarer til, at der er 2 rækker og 3 søjler, så frihedsgraden er altså 1 gange 2. Ki-værdien er 5,023, og sandsynligheden er 0,08, og det vil sige, at vi kan altså ikke, når vi skal have 5% signifikansniveau, kan vi ikke forkaste antagelsen om, at det her det skulle være uafhængigt. Nok om det. Og dermed var det slut for den her optagelse.